Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Slope for rigtig en okay lang tid i noget tid. Så det er lige noget tid siden vi har lavet den sidste Slope video. Det er det jeg mener. Laver vi så en Slope video mere? Eller igen? Og jeg vil lige give et lille shout out til min storebror. Og jeg gør faktisk i hver video, men for ham tror jeg nemlig bliver rigtig glad, hvis I ikke også giver et lille subscribe til ham. Han hedder Niklas Mørk. Ja. Oh shit! Okay. Vi har faktisk 24. Ja, 24 nu. Håber bare vi overlever alt. Jeg synes, altså jeg er jo ret god til Slope, men og jeg har også spillet det før, men hvad? Og jeg fik 43. Okay. Fint nok. Hvis jeg lige får 20 nu, så er det ikke okay. Så er det okay. Vi fortsætter kampen. Jeg failede en lille sten. Og noget jeg nok har lagt mærke til, der er jeg sat lyden af. Fordi det er virkelig så højt, at det er virkelig højt. Det der lyd der, der kommer ud. Det er virkelig højt. Men altså. Og nu er vi her. Nu laver jeg nogle. Er der overhovedet egentlig shortcuts? Det tror jeg faktisk ikke. I forgår jeg starte med så en shortcut, som man bare lige kan lave. Nej! Ja. I stedet for jeg skulle trykke A, så trykker jeg D. Og hold jeg D'en i stedet for A. Nej. Der. Nice. Så gør vi det her. Nu gør vi det. I got it. Hvad for en runde er vi egentlig lige nu? Ikke særlig mange runder har vi været spillet. Vi har lige videoen været i gang i 3 minutter. Shit. Nu risker jeg ikke noget. Nu gør jeg bare, som der er meningen. Det skal man lige tage sig lidt sammen med, så på kanten her. Nice. Så fik jeg lidt mindre fart. Det er lidt smart. Shit! Nej, 41. Og tak fordi I så med. Smid et like, hvis I og abonner her på kanalen. Og husk at subscribe til min storebror. Vi ses bare i næste video. Og husk, det er kun 10% af alt, for at se mine videoer, så hvad jeg skal subscribe. Så vi ses bare i næste video her i